Ja, klar, så er sejren over Ungarn i hus, og vi er sikre på at skal spille toerfinale. Vi ser, hvem der dukker op på den anden side på den tid. Det gik jo utrolig hurtigt. Jeg nåede ikke at se første sæt. Kan du ikke fortælle, hvad skete der i første sæt? Ingenting, eller hvad? Der skete ikke meget mere, end der gjorde i andet sæt, tror jeg. Jeg spillede en rigtig god kamp og lavede næsten ingen fejl. Og så, ja, hendes spilstil ligger godt til mig. Jeg tror, hun spiller dejligt flat og laver en masse fejl, så det er jo altid dejligt. Så kunne jeg jo bare spille mit eget spil. Så ja, det var det, der skete. Ja, okay. Der var en, der fortalte, at din første serveprocent var ikke specielt høj, men det var heller ikke nødvendigt. Nej, det var den heller ikke i går. Det er tydeligvis ikke nødvendigt lige nu, men jeg tror, den skal være der til de næste kampe. Men ja, jeg arbejder på det. Det er lidt svært her at komme udendørs, efter at have spillet indendørs og udendørs og frem og tilbage. Så jeg prøver stadig at finde den, men heldigvis er min anden serve stadig god. De kampe, du har spillet her indtil nu, var du der hele kampen igen, før du havde simpelthen kontrol over tingene, eller har du været lidt pause undervejs? Nej, jeg synes i går var en svær kamp mod en dygtig modstander, der fik en masse bold i spil, så den kamp var jeg ikke helt overlegen, synes jeg, men jeg synes, jeg har spillet godt alle 3 kampe, og så er det jo bare rigtig dejligt en god start på Brugsen. Ja, men vi må se, hvad der sker frem efter til.